sted. Og når i denne tag, hvis jeg var et barn i Afrika, blev jeg som med i dag. Det som vi tager for givet, er hvad nogen kun kan håbe på. På min bror. Stop op og se de piger og drenge. Se de billeder, vi er blevet så gode til at fortrænge. Det er tid til at stoppe op og tænke på den del af verden, der let går i glemmebogen. Og der er så meget, man kan købe for penge, og de er så nemme at bruge, og de holder ikke længe. Men tænk, hvad bare en lille bid af kagen betyder, hvis du lever for en dollar om dagen. Så vi må hjælpe de børn, der bærer mere end hvad godt er. Vi må give dem en chance, for fordelingen i verden er helt ude af balance. Og det er så svært at se, hvordan vores lille land kan gøre fejl og til. Men vi fatter slet ikke, hvor mange penge vi har, hvor mange børn vi hjælper, når vi tager ansvar. Under samme himmel går vi alle til ro. Det som vi tager for givet.